folder, der ligger der. Jeg vil til gengæld sige noget om, hvad valget den 15. september handler om. Den kommer til at handle om jer. Den kommer til at handle om jeres fremtid. Den kommer til at handle om de gymnasier, de erhvervsskoler, I skal ud på. Den kommer til at handle om de praktikpladser, de manglende praktikpladser, som I måske skal stå og skal have om nogle få år. Det er så set det, valget kommer til at handle om. Den kommer også til at handle om, hvorvidt vi vil et fællesskab efter den 15. september, eller hvorvidt vi vil fortsat have en egoisme, der har præget det her samfund de sidste 10 år. Vi har i dag 60.000 fattige børn i dette samfund. Børn, hvis forældre ikke kan købe julegaver, ligesom måske vores forældre, eller mange af vores forældre kan. Børn, der ikke har samme mulighed for at få sig at gå til en fritidsinteresse, osv. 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 Det er sådan et samfund, vi lever i. Og det er det samfund, I skal være med til at bygge ud i fremtiden. Og netop derfor er det også godt og vigtigt, at vi får diskuteret uddannelsespolitik. Fordi I er råstoffen. I er vores konkurrenceevne ude i fremtiden. Vi skal kunne give jer de rammer og den uddannelse, det her land skal leve på ude i fremtiden. Men desværre har denne regering de sidste 10 år lavet det modsatte. Vi har i dag gymnasier med mere end 32 elever. 30% flere gymnasieklasser med mere end 32 elever har vi fået i dette land. Det er de rammer, vi skal skabe uddannelse på. Det er de rammer, vi har ikke om, at vi skal indfri det ambitionsniveau om, at vi skal uddanne 95%, eller 95% af overgangen skal få sig en uddannelse. Kære venner, så valget handler om eksistensen af det her samfund ude i fremtiden, og udformningen af det her samfund ude i fremtiden. Med disse ord vil jeg sådan set indledningsvis sige tak for ordet. Det er rigtig, rigtig godt at se. Thank you.